I onsdags, der skrev en 22-årig dansk musiker på sin Twitter-profil de 4 ord, jeg stopper med musik. Den opdatering udløste nyheder på de store aviser. Hvem er det, der kan generere så meget opmærksomhed? 76.993. Det er 4.000 på et par timer. Ligegyldigt hvad, så bliver vi rige på det her lort, hvis vi kan finde ud af at sælge det rigtigt. Og det værste er, at det er det værste lort i verden. Er det ikke noget cigaret? Jeg har ikke råd til nogen selv. Du er faktisk det, man kalder hjemløs. Jeg er faktisk det, man kalder hjemløs. Vi skal nok gøre vores arbejde. Det er diplomater, det særker det kongehuset. Vi skal lige noget gear. Ja, men så lad os gøre det klar. Det gear, vi er i, det passer overhovedet ikke. Hvorfor? Jeg kan spille for Iben Sten, eller hvorfor skal jeg ikke spille for dronningen, mand? Det er som om, at folk ikke åbner øjnene og ser, hvad der foregår. Alle er blevet på pletten. Så har jeg fået herpes. Hvorhen? Jeg laver damer, G. Hvorfor kunne jeg glemme teksten? Jeg skal tage kokain. Tror du, det hjælper? Du kan ikke spørge mig, hvad der skete i mandags, det kan jeg ikke huske. Hvad nu, hvis der sker et eller andet, du ikke ved? Hvad nu, hvis du ikke er hot mere? Hvad fanden er planen? Livet har været for sygt, mand.